Hvor skal vi tage hen? Ja, hvad synes du? Hvad med at tage en tur til Polen? Der har jeg været, det vil jeg ikke. Nej. Spanien, det er jo også et dejligt sted. Der har jeg også været. Hvor har du ikke været? Hvad med en tur til Madeira? Der har jeg været 3 gange. Grete, jeg vil et sted hen, hvor jeg ikke har været før. Hvad så med at gå en tur i køkkenet? Det har du aldrig været. Meget, meget morsomt. Per, vi har jo ikke mange penge at gøre med. Du har lige fået din bil synet, og der var lidt reparationer på den også, og så har du købt en ny motorcykel. Så jeg synes ikke, vi kan sådan stille de store krav til det. Det håndværk, du har lært, at kunne du ikke selv lige finde på en eller anden ting, du kunne tjene lidt penge ved? Ja, det kan du sagtens sige. Nu må jeg prøve, om jeg kan finde på et eller andet. Find på noget. Det kan hun sgu sagtens sige. Ja. Der er måske nogle muligheder her. Noget af det kan bruge, ja selvfølgelig. Lad os nu se, hvad skal jeg bruge, hvad skal jeg bruge i hvert fald. Nå, Grete, nu skal du se. Hvad er det? Den til at skrælle æbler på. Den kunne vi muligvis lave nogle penge på. Okay. Per, er du sikker på, at den ikke er opfundet? Det tror jeg ikke. Jeg tror, det er mig, der har opfundet den. Okay. Den er smart. Man trækker den her tilbage og sætter æblet på, og så kører man rundt. Ja. Og så i løbet af 8 sekunder, så er det skrællet. Kernehus er fjernet, og det hele det hænger i spiral. Det er simpelthen smart. Jeg synes, jeg har fundet alle tider til det. Ja, du er genial. Nu skal jeg demonstrere den for dig. Nej, du er ikke her. Så går vi i køkkenet. Kig nu godt efter, Grete, for det her, det går stærkt. Det var kun 8 sekunder, så er æblet nemlig skrællet. Så skal du bare sætte øjet her. Trykker ind her, og så kører det. Det her. Det er noget, der vil noget, hva'? Ja, det var fint. Det var godt nok et stort æble. Kan det også skrælle lidt mindre? Alle størrelser. Det er lidt mindre det her. Vi kører igen. Per, hvad har du tænkt dig, sådan en skal koste, når du skal i gang med det? Ja. Cirka 200 kroner. Der er en del arbejde med at lave sådan noget. Det kan jeg godt se. Kære lille piger. Nu skal du se, hvad jeg har købt. Jeg har lige købt en nede i byen.
til 98 kroner. Kan du slå den? Det er ikke rigtigt. Godt forsøgt, Per. Så bliver så haven igen i år.